Yes, vi er så på klientesiden, hvor vi har noget PHP-kode. Her har vi 3 include statement, som er fra andre sider, som vi bruger hernede i PHP-delen. Og så har vi en get-metode, som henter id'en fra URL'en. Og her er der en select statement, eller metode, som henter navn, ansætte og antal deltagere fra databasen, som så her regner ud via mange, der har deltaget, divideret med ansatte gange 100. Og så her viser den selv på skærmen, hvilken virksomhed vi har med at gøre, klientnavn. Og den her kode, den viser barn på siden, altså mange procent, det der gule der. Yes. Og så den her del, den viser mange procent, der har deltaget indtil videre af de ansatte. Og hvis der ikke er nogen, der har deltaget, så kommer der noget, hvor der står, at der ikke er nogen, der har deltaget endnu. Yes, og så tager jeg over herfra jo, hvor der så kommer en select statement mere, hvor den så bare vælger inden fra subject, så den vælger temaer nu, i stedet for klienter. Og så skriver den her, inde i det her while loop her, der skriver den de variabler op, der hører til de temaer her, og så looper den sådan set bare et stort link her, godt nok er ulovligt i HTML, fordi man ikke må have button inde i A, men det går. Så looper den bare alt det her, og så spørger den, om der er nogen, der har... hvad fanden sker der? Stop nu. Så spørger den, nogen, der har deltaget indtil videre, og hvis der er nogen, der har deltaget, så skriver den på, hvor høj rating de har. Den gør den ved at dividere rating med participants her. Og hvis der ikke er nogen, der har deltaget endnu, så står der bare intet resultat. Og så lukker de alle de her tags her, og stopper loopet her. Ja, og til sidst, der er det faktisk rimelig simpelt. Det er en del basic HTML godt nok. Det er 3 knapper. Den første knap, hvor man tilføjer tema, den anden knap, hvor man sletter en klient, og den tredje knap, hvor man går tilbage til oversigten. Det den gør, det er, at her under knappen, der ligger der en hidden value, hvad man kan kalde det, som der trækker det her ID her op i browserbaren, eller hvad kan man kalde den, adresselinjen. Og client ID'en her, den er tidligere defineret oppe, eller længere op på siden, så den ved, hvad det er for en ID, vi snakker om. Og det samme det gælder sådan set her ved delete client. Den ved, hvad det er for en klient, vi snakker om. Det er defineret højere op, hvor du bare kommer ind på på den pågældende side. Yes.